Hej alle sammen. Prøv at se her. Er I klar? Ui. Så tror jeg lige hurtigt hælde ind det der. Der var den. Jamen, by the way, hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag leger vi lidt med min kat, nu når vi ikke kan fiske. Can fishing? Okay, jeg taler lige dansk her. I can fish. Fishy, fish, fish, fish. Are you coming for me? I kan se, at jeg er hurtig til at reagere på sådan nogle vilde tricks, som fisk godt kan finde på og katte. 3, 2, 1. Nu! Den sad lige fast i sten. Det her må jeg lige have gjort noget ved. Nå, sådan klar. Kom lige til at holde på det forkert. Katten er bare klar, det kan jeg se på den. Så kaster vi lige et sted hen, hvor katten godt kan finde på at gøre det der. Det er ikke engang det hårdeste, jeg kan trække. I kan prøve at se det hårdeste, hvis katten tager den der. Det var kraftedeme farligt. Der. Det der var noget af det hårdeste. Det var ikke det allerhårdeste, men det andet hårdeste. Tre, 2, 1. Det er så hårdt, at han ikke nåede at tage den. Tre, 2, 1. Okay. Jeg tror den ikke. Jeg kan se det på dem, når han vil tage den. 3, 2, 1. Nå. Han nåede lige tage, og så sagde han nej tak. Fuck. Nej. Det var ikke sjovt, det der. Det var ikke sjovt. Jeg skal endda ind og redigere den bagefter. Ej.
nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Det er sådan der. Så trækker man lige den der. God, fuck. Så kan den skulle lige til at gå til angreb. Altså, really angreb. Mega combat det her. Oj. 3, 2, 1. Det var den. Og så bliver han forvirret. Au. Jeg var sikker på. Hjalmar? Så. 3, 2, 1. Den røg lige dernede. Du kunne se den. 3, 2, 1. Hjalmar, kom så i combat mode. Kom så. Jeg har... Hvad fanden? Jeg har øvet og kastet med en hånd. Så skal jeg vise jer, hvordan man gør. Hvis I gerne vil lære det, så først lige gør sådan der. Og hvis I har lært det, så gør sådan der. Og hvis I har lært det, så skal I lære det der. Jeg er alt for god. Yep. Og den igen. 3, 2, 1. Jamen, jeg tror bare, jeg siger, vi ses. Tak for denne gang. Vi ses.